Du siger, du har drømt om det, siden du var en lille barn og løftede den der pokal. Hvordan var det så? Det var fedt. Det var sgu rigtig nice. Ja. Dejligt at vinde også. Det gør sgu lidt, altså. Det gør sgu en forskel. Så starten blev en rigtig god dag. Du har haft et par uger til at fordøje det her danske mestre. Hvordan er det så nu at endelig at få det ligesom sat to streger under? Ja, det er dejligt. Det er det, vi kæmper om det her. Og det er det, der definerer os som spillere, personer og som klub. Så er der ikke noget bedre end at kunne stikke to fingre i hovedet på alle dem, der tvivler på os. Hvad betyder det her DM-guld for dig? Jamen, jeg har sagt det før. Det har lige siden jeg har kunne se, det var muligt, været et kæmpe mål. Så jeg er pavestolt. Og yeah. Hvordan skal resten af dagen fejres? Jamen, der er noget fest, vi skal ud til nu. Ude på parkeringspladsen. Og så ud at spise med vores kærester og dem, der har kone. Og så kan det godt være, der er en lille fest bagefter. Det skal jeg ikke kunne afvise. Hvad betyder det at kunne runde sæsonen af med en sejr foran alle dem der, der har bakket op hele vejen igennem? Jamen det betyder mere. Altså, det var blevet en god dag, ligegyldigt hvad, om vi havde tabt eller blevet gjort. Men det er kraftedeme sjovere at vinde, det er det sgu. Og det var fortjent nok, og et fyldt parken på sådan en her dag, det gør alt sjovere. Altså, det gør det. God fest og tillykke for helvede. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.